Hej alle sammen og velkommen til en GTA-video. Så starter vi. Lige her helikopter. Vi skal op på et hus, og så skal vi springe ned og se, om vi dør. Altså, du skal op på det højeste hus i hele GTA. Ja. Vi kan lige derop. Så skal vi op på huset. Og så skal vi køre ned eller springe ned. Hvad skal vi, Nikolaj? Vi skal springe. Ej, det højeste hus der. Nej, det der, det er sjovere. Jeg har gjort før her. Den var dæmmer her. Der kan man køre ned med golf. Hvad laver den? Lander. Det var et perfekt landing. Det er jo godt nok dårligt, så. Han fløj ud! Nu kører vi bare resten af vejen ned. Skal vi se, om du kan lande på dækket? Vi kører limousinen ned. For en limo. De er sjovt. For helvede. Ja, der lander! Ja! Vi er ned i en anden bil. Hvad sker der nu med den? Den kan godt køre. Der holder bilen, tror jeg. Nej. Det var der, den kørte. Nej, Er det ikke? den kørte videre. Nej, det er ikke den. Hvad skal vi nu have for en bil? Vi vil lige have helikopteren op igen. Er det ikke den? Nej. Der er ikke plads. Et andet sted. Skal vi op igen? Hold da. Spring ud fra den der kran. Okay. Jeg tager ikke ud og kravle op. Ja, det tror jeg da. Altså ikke den perfekte landing igen. Ikke op på kranen. Jo. Nej, hvad er det, du ellers så, vi skal komme op? Ja, du må lige forklare på det. Nikolaj. Du kan ikke springe ned derfra. Det kan vi så. Du kan ikke engang lande af. Det siger du. Lader vi da bare på huset. Der sprang. Det var helikopteren. Ups. Nej. Kom nu. Op. Skynd dig nu op, Lasse. Ja, op. Jeg skal lige finde det hus, med Nora vi sprang ned fra. Kan du huske det, Line? Og vi skal ind igennem et vindue op på et hus her. Kom ind i et hus. Hvad for et hus er det? Nu springer man ned for det der. Det er højt der. Uden udødelig. Ja, det var. Er det ikke det højeste hus? Jo, det er det højeste hus i hele GTA.
tror jeg, det er. Jo, det er sådan set det højeste hus i hele GTA. Fedt, der er helikopterlanding og alt. Ja, så er det. Spring. Sjovt. Okay, nu skal vi bare lige... Du skal have en motorcykel. Og så flyver du ned. Okay. En crosser? Nej, ikke en crosser. Du skal have en motorcykel. Porsche? Nej, ikke en Porsche. Du skal have en motorcykel. Nej, det var forkert. Så lad os nu rykker du ned derfra. Uden ham. Ja, ja. 2, 3. Woohoo! Den sad så godt. Du er let på dækkene. Eller er det i hvert fald et skilt? Nicolaj, kan du ikke sætte dig ned? Nej. Eller vil du sidde nede på gulvet med dit ben? Se, jeg kan kode nu ned, Nicolaj, til den der. Okay, så siger vi den. Rund. R1. L1. Rund. Jeg kan ikke sige det. Jeg kan den. Hvor skal vi nu springe ned fra? Den der blimbo. Jeg skal springe fra blimbo. En blimbo? Ja, det er den deroppe. Vi skal lande på den, og så skal vi springe ud. Okay, spring ud, når du er deroppe. Okay, du hopper ud på... Jeg rød rundt blimboen! Den sprang i luften. Ja, det gjorde den så. Hvad er det, der skyder? Vi skal gøre det på en cykel ned. Okay. Det er som, at jeg kører med den ned. Nej, det kan du ikke. Okay, jeg kan. Nej, du kan ikke. Hvad? Det er BMX, Nicolaj. Kan du finde ud af? Okay, Lasse, du skal lande på hjulene. Men BMX. Skal vi finde det? Ej, prøv at se, Lasse, der kommer en helikopter. Let's go. Dø! Ja, slap lige af, og jeg skal lige nakke den. Den er nu 85. Så nu lad os nu støtte den her. Manden falder ud.